Hej derude, og velkommen til endnu en af mine mange Alexandras videodagbog. Det er godt nok længe siden sidst, og vi skal stadig også et lille stykke tid tilbage i videoerne. Nu er vi nået til april, og den her video laver jeg egentlig mest til mig selv, for det bliver højst sandsynligt en kortere video, end I har været vant til de sidste mange måneder. Vi er stadig i koncertens tegn, hvis man kan sige det sådan. Da marts var overstået, og Kenneth var flyttet til Slagelse, og vi nåede til omkring påsken, så lavede jeg ikke min sædvanlige påskevideo. Til gengæld så var min kæreste og jeg til noget, der hed Club Awards 2023. Og så vidt jeg husker. Og det tog jeg nogle klip fra, da vi var til jer sådan. Så det er igen mest til mig selv, den her video, men jeg synes da ikke, I skulle snydes for at se lidt med. Og så bliver det jo spændende at se, hvad for nogle optagelser jeg har lavet, fordi at det, I skal se nu, det er stadig nogle af de første optagelser, jeg har lavet på den her telefon. Så jeg er jo stadig i gang med at se, hvordan kvaliteten er på det forskellige. Så det er nok både for at vise jer det, og så jeg selv kan se tilbage på det, kombineret med at se lidt, hvordan kvaliteten er. Jeg har for nylig fundet ud af mit redigeringsprogram. Gør kvaliteten af selve videoerne en smule dårligere, end hvad de faktisk er, når man laver dem i råklip, hvilket er rigtig irriterende. Men det betyder bare, at jeg snart skal have et nyt redigeringsprogram. Men det var nok for mit nørderi for nu. Så lad os komme i gang med at se på tilbage fra april og 2023 og den koncert, min kæreste og jeg var til. Så ja, lad os bare komme i gang.
Så lad os se,